Hej, velkommen til den her video. I dag der har vi det her ansigt med. Det er Oscar Wienberg. Oscar Wienberg. Link til ham i beskrivelsen. Og i dag der skal vi bare lave en løbningstræk. Nu har det flyttet ud. Fordi jeg skal bruge det her. Jeg skal også bruge det. Og lidt du skal også lige flytte dig. Nord, og lidt du skal lige flytte dig. Nord her. Ej. Touch. Fuck, jeg er god til løbning. Yep, same. Okay. Kan jeg fyre nogle tricks? Det bliver nice, hvis du bare lige sådan, så kører den bare lidt. Så bare Line, kan du lave kickflip? Nej, sgu da. Nej, Overhovedet det gør det. Kan du lave en eller anden slide op på den der? Det er ikke rigtig slide. Nej, men sådan slide henad. Liv. Nu har jeg flyttet dig. Wow. Er der ikke batteri på den her? nej. Hvorfor fanden har du så taget det med nu? Du sagde, at du optog i går, og det gjorde du så Jo, ikke. der havde du strøm på. Nå, det var alt for den her video. Husk at like, subscribe.